Vi ser på følgende situation. En ung mand låner 20.000 kroner af sin mor til indskud i en lejlighed. Og de aftaler, at han skal betale pengene tilbage, når han er færdig med at læse, og at moren skal have 5% i rente per år. Lad os prøve at regne på, hvor meget gælden den vokser. Vi starter med at se på, hvad gælden er efter et år. Så har han lånt 20.000 kroner i et helt år. Så vil sige, at vi skal have regnet ud, hvad 20.000 kroner plus 5% af 20.000 kroner er. Han skulle jo betale 5% i rente til sin mor. Og at lægge 5% til, jamen det svarer jo til at gange med fremskrivningsfaktoren 1,05. Så 20.000 gange 1,05, det er det samme som 21.000. Så efter et år er gælden vokset til 21.000. Så lad os se på, hvad der sker efter to år. Så har han skyldt sin mor 21.000 nu i et helt år. Så vi skal altså lægge 5% til 21.000, så vi ganger igen med 1,05. Og det giver 22.050. Og så kan vi se, hvad der sker efter 3 år. Ja, så har han i et helt år skyldt sin mor 22.050 kroner. Og nu skal der lægges renter på 5% i rente. Det vil sige, at vi ganger det beløb med 1,05. Og det giver 23.152,5. Men lad os lige prøve at se på regningerne. De 21.000 her, det var jo dem. De 21.000 her, det var jo dem, vi beregnede heroppe ved at sige 20.000 gange 1,05. Så det her, det er altså i virkeligheden det samme som 20.000 gange 1,05. Det var de 21.000 der. Og de skal jo så ganges med 1,05 for at få de 22.050, som han skylder efter to år. Og på samme måde kan vi se her efter tre år, de 22.050, dem kan vi jo skrive som 20.000 gange 1,05 gange 1,05. Det var dem. Og så gange dem igen med 1,05 for det tredje år. For at få 23.152,5. Men det kan jo skrives lidt kortere, fordi 1,05 gange 1,05 gange 1,05, det er jo det samme som 1,05 i anden, nej i tredje. 1,05 gange med sig selv tre gange. Så vi har altså, at vi kan regne ud, hvad han skylder efter 3 år ved at gange det oprindelige lånebeløb 20.000 med 1,05 i tredje, altså med fremskrivningsfaktoren i tredje. Og det kan vi generalisere, sådan at vi kan regne ud, hvad han skylder efter 6 år for eksempel. Ja, så må det jo være 20.000 gange 1,05 gange med sig selv 6 gange, altså 1,05 i 6. Og det kan vi regne ud til 26.801,91. Så lige knap 27.000 skylder han sin mor efter 6 år. Lad os generalisere lidt mere. Hvis nu vi kalder startkapitalen her 20.000, det vi starter med at låne, den kalder vi for K0. Og så var rentefoden jo 5%. Så rentefoden var 5%. Det er jo det samme som 0,05.
Og det betød så, at fremskrivningsfaktoren, som jo er 1 plus rentefoden, den var 1,05. Så det var det her. Og så er der de 6. 6, det var jo fordi, at den unge mand lånte 20.000 kroner af sin mor i 6 år. Så der var altså 6 terminer, kalder vi det. Så antallet af terminer, det er 6. Og så har vi beregnet, at efter 6 år, så skylder han sin mor de her lige knap 27.000. Så det er altså slutkapitalen. Den kalder vi for KN, fordi det er kapitalen efter N terminer. Så det er altså de 26.801,91. Og nu kan vi jo stille det her regnestykke op som en formel. Fordi der står jo, at slutkapitalen KN, hvordan var det, vi beregnede den? Ja, det gjorde vi jo ved at sige startkapitalen, som vi har kaldt for K0. Og den har vi så ganget med fremskrivningsfaktoren, opløftet i potensen 6. Og fremskrivningsfaktoren, jamen det er jo 1 plus rentefoden, opløftet i antallet af terminer. Og den her formel, den kalder vi for renteformlen. Eller formlen for kapitalfremskrivning bliver den også kaldt. Lad os se på følgende opgave. 5.000 kroner står på en konto i en bank til 1,2% i rente per år. Og nu skal vi prøve at regne ud, hvad der står på kontoen efter 12 år. Så kan vi bruge renteformlen her. Vi får at vide, at vi starter med 5.000 kroner. Det må være vores startkapital K0. Så kan I skrive, K0 er altså 5.000. Det var det her. Så får vi også at vide, at rentefoden er 1,2% per år. Og det er vores lille r her. Så rentefoden er, den er altså 1,2%. Og det er jo det samme som 0,012. Og så får vi at vide, at pengene står i 12 år. Det vil sige, at antallet af terminer, det er 12. Det var den her lille n. Den er 12. Og så har vi fundet 3 størrelser. K0, R og N. Og så kan vi beregne slutkapitalen KN. Simpelthen ved at sætte ind i formlen. Så KN er altså lige med K0, som var 5.000. Gange fremskrivningsfaktoren 1 plus R. Jeg kan jo lige regne ud, hvad 1 plus R den er. 1,012, så slipper jeg nemlig for at skrive så mange parenteser. Så det er 1 plus R, det er 1,02, eller 1,012, og den skal så opløftes i potensen N, og N det var 12. Sådan. Og så kan jeg beregne den størrelse, og det giver 5.769. 47. Så det vil sige, at efter 12 år står der på kontoen 5.769 kroner og 47 øre.